Hallo alle sammen, det er Bingerplay sammen på noget MCSG. Ja, i dag spiller vi med på mappet SG4, og vi spiller med Mikkel, The Legend, som der er... Hvor er du? Du er om på den anden side sikkert. Hvor må det være, fordi okay, du er der. Jeg tror, han sagde, at jeg ikke måtte optage gamer, så nu siger han sikkert ikke en skid. Ja, jeg kan spille her. Nej, fuck, jeg var så tæt på at få en diamond. Jeg fik ikke diamonden. Hvad så, Mikkel? Bag dig. Jeg flækker ind med hånden. Han er så død. Okay. Mikkel. Jeg er præcis som armor som dig, bortset fra at jeg har guldbukser også. Der er en bag dig. Har du... Okay. Bare, du skal bare lige have noget, man kan slå med der. Det var der ikke. Giv den der hjælp. Har du et stykke jern? Nej, et stykke guld. Hvor går du op? Okay, du tager den der. Okay, så tager jeg en anden. Please, bare lad mig ikke slå med. Stensvær. Okay, hvis du får et jern, kan jeg så godt få det. Ja, det kan du nok godt. Nej, jeg fik det. Mega hårdt. Hvorfor en chest tager du? Okay, jeg tager den op, fordi den anden tager det senere. Ja, let's go for the queen dog. Så bare lige den her. Bare ren mad. Jamen, jeg har egentlig også brug for mad, så jeg tror jeg. Nej, for helvede så fejler jeg. Så vi skulle lige gå langt. Nej, det er så på. Jeg har den. Ej, goodies. Nej, jeg fik den af diamond i starten. Hvis jeg fik diamond i starten, ikke, så ville jeg have fuldt diamond. Jeg ved ikke, om der stadig ligger diamond over. Så ville jeg have fuldt diamond. Okay, tusind tak. Følg efter mig, okay? Følg efter mig. Jeg ved, hvor der er en tier 2. Og jeg har ikke noget svær, så vent lige på mig, okay? Okay. Bare bliv ved togstationen, okay? Nej, jeg går derop, og du er også på vej. Ja, du kan godt se, hvad jeg gør. Sådan der. Det er så svært ikke der. Okay, hvorfor noget armor ting har du? Jeg kan give dig fuld guld præcist. Jeg har kun læder sko og changes blik. Okay, jeg tager bare lidt det, okay? Hvor er du? Står lige her udenfor. Okay, jeg tager den der bue. Godt nok her, tag det her, okay? Det er fuld guld. Ja, jeg går i hvert fald mod midt, okay? Fordi jeg har brug for at lave craft. Går du bare gold? Over indtil der er en lige derovre. Jamen, vi går mod midt, fordi du må gerne tage ham, men jeg tager ham ikke. Fordi... Nej, der er to. Okay, men jeg har ikke noget svær, så vi kan ikke Team. Jamen, jeg er løbet. Bare løb efter mig, okay? Bare løb mod midt. Heller ikke så. Hvis du løber mod midt, ikke, så er jeg der. Så med et jernsvær, og så flækker vi dem. Skynd dig, Craft. Jeg ved ikke, om jeg kan nå det. Vi løber den anden gang. Okay, jeg går nå det. Okay. Bum. Jeg er klar. Jeg fik et bowshot ind på en af dem. Ja, og så kommer jeg nu. Vi lader som, jeg kommer hen, og så flækker der, men jeg flækker der ikke. Men altså sådan, så det ligner, at jeg skal til at flække som bag. Nu kom lige. Hvor er du? Bare gå ind til spawn. Jamen, jeg er lige levet fra spawn. Jeg kommer tilbage nu. Lå en helt død mand, bare items over det hele. Okay, jeg vil spawn nu. Ja. Jeg kan se dig. Vi tager dem nu. Jeg har kun 3 HP. Ja, det er lige meget. Ham, han gabler. Vi tager ham, han er easy. Jeg er på vej. Han er død. Ham her, vi tager ham her. Der ligger bare stof her. Ja, godt hit. God hit. Ej, undskyld. Det er okay. Jeg mister ikke så meget liv. Jeg dør. Jeg har et halvt HP. Han død. Fuck, jeg lægger. Skete der? Du skal ikke dø. Hvor mange dør du på? Et. Der kommer en mere. Et halvt. Jeg fik ham. Okay, vi kan lave damesvar. Jeg har et halvt liv. Seriøst, jeg har et halvt liv. Har nogle gabbles. Jeg har seriøst et halvt liv, bogstaveligt talt. Jeg har et halvt. Jeg holder ham væk med bue. Jeg har brug for dig. Der alle er med nu. Hvor er du? Hallo, giv mig kassen af diamond. Okay, tag deres svar. Beskyt mig. Bum. De løb begge to. Kom nu her.
Fik du noget godt stof? Sådan noget jernstof? Hvor meget jernstof fik du? Ja, jeg fik det der jernhjelm og bukserne, jeg er på. Pas på, om der er en bogshot, tror jeg. Okay, ja, okay, jeg kan godt her. Jeg kaster lidt stof her. Du kan ligesom du vil have noget. Jeg tror ikke, jeg har brug for noget. Fik du en what? Det har ekstremt meget brug for. Ja. Jeg fik 2. Ja. Kast en. Ja. Fuck, man. Hvordan gjorde... Steven, perfekt. Fuck, hvordan gjorde vi det der, Mikkel? Jeg ved ikke, hvorfor gik det ikke efter os? Skal du fuck? Jeg tror, det var det, okay, går vi efter... Jeg har diamondsvar. Fik du mit jernsvar? Ja. Godt nok. Fuck, hvor er det godt, det der, Mikkel. Der er 9 tilbage. What the fuck? Jeg føler bare, der var mega lidt. Ja, jeg så, der var mange, der var lige pludselig i midt. Alle gik bare mod midt lige pludselig. Tror du, at de team, de der to, skal vi... Jeg tror, at det er totalt team Nej, game. jeg kom til at droppe min bog. Oh my god. Nej, pis, de er her. Jeg har ikke været pige. Jeg har 6 bil her, kom. Til min. Ja, det er team. Fuck, jeg kom til at miss. Okay, jeg prøver at holde lidt ind med min pige. Hvor nu ikke flyve. Du var bare lidt flyver på din værelse. Okay, jeg kan ikke... Var det gap? Nej, det var en carrot. Shit! Det! Jeg mangler 1 hit eller sådan noget. Han der ikke, han havde sådan en diamond eller et eller andet. Okay, jeg tager mod med bue, Ja, sådan! Ja, ses. Det var 1 hit. Okay. What, jeg har også 2 diamonds nu. Okay, tag det her. Jeg ved ikke, hvor meget du kan... Der ligger noget jern indimellem. På noget chain og sådan noget. Jeg har fuck, det der bullshit, ikke? Jeg ser, hvor jeg tager mod en bue, ikke? Så der bare Katniss. Det var bare one shot. Det var fucking godt. Okay, jeg har 2 pile på mig. Fuck, det var godt. Nu har der vist ikke kastet det der pile, ikke? Det var sådan noget. Ja, jeg fik ikke ting derinde. Okay, der ligger altså change display. Hvorfor tager du ikke change display på? Det er røvlig glad. Ja, tag det der. Mikkel, sådan der. Så er du min goal til at spille. Ja, tak. Nej, vi går den vej. Jamen, jeg skal hen til midt, jeg kan craft diamonds her. Jamen, så skal vi alligevel også den der vej. Men nu så jeg så en herhen. De er ved midt. Fuck. Det her gaming, og... Det er fucking intens. Okay. Der, han er her. Han er fuld jern. Han har også diamondsvar. Hvis vi kan få ham af i stedet, ikke? Så er det næsten... Han gabler. Og pas på, bare løb. Det er mindre, vi kan tage ham på hver vores side. What, en bowshotter. Han er FNS, så han prøver nok at... Jeg har altså ikke flere pile, hvor så du det. Oh my god. Han er så død. Ja, sådan. Hvor er det godt. Vent, hvor mange diamonds var det, du sagde, du havde? Jeg havde 2, men dem skal jeg bruge til... Nej, du fik et diamonds. Jeg har diamonds til dig, hvis du ikke fik det. Her, tag der. Ja, og så har jeg 2 diamonds. Okay, du får et gabel for de 2 diamonds, okay? Og det der diamonds, jeg lige gav dig. Okay. Er du klar? Så. Laver du diamond sko, eller hvad? Godt, det er rich man track. Må du se. Herinde, ikke også? Ja, ham der får det der, han er bare heldig. Altså, jeg tager de der sko, som jeg har brug for. Crap. Fuck, man. Diamond med... Jeg har 6 stykker jern. Har du 2 stykker jern med dem? Jeg har ikke 2, nej. Der ligger jern... Nå, men du har lige kastet en jernchestplate herhen. Her, sådan her. Jeg har lige det sådan her. Du kastede den sgu da selv, der. Bum. Fuck, man. Ikke noget for at se, jeg er fucking... Fuck, jeg stack. Ja, igen, det... Jeg kræfter lige pige. Hvad? Du har ikke noget flint, vel? Nej, jeg har 57 svær, hvis det er noget. Nå, jeg har 14, så det er fint. Men ikke fordi det der, men altså... Okay, du har et gabel, ikke? Okay, for det er også. Fuck. Hvor er du? Det der, okay. Shit, et gabel. Okay, Jeg tør næsten ikke engang at fight mod dig, fordi du er blevet bedre til PvP til sidst, hvis vi kommer af deathmatch. Vi mangler bare flere en til. Og hvis vi bare flere en til, ikke, så bliver det game. Nu er du diamond hjelm, ikke også? Jeg er jo ligesom den. Jamen det var godt, men så tager jeg jernhjelm på, fordi det er mere fair. Vi skal heller ikke spille for. Altså, der er 2 tilbage, og jeg ved ikke, hvad du ved, om de er team. Jamen, det er nok lidt det. Men bare vi får en af dem, så bliver det deathmatch. Ja. Men det, må jeg prøve at trykke tapping. The Minded og Killer Elf. Det ligner bare ikke et team. Vi ligner team, hvis du kigger, fordi det er Ja, som... du kigger på skin.
Ja, det var godt, men det ligner bare... Altså... Skinsene ligner måske som et team på en eller anden måde, men bare ikke navnene. Men det gør vores til. Det ligner om det The Minddead og Mikkel Legend, at I var team, og mig og The Killer var team, hvis man kigger på navne. Men på skins, så er det omvendt. Så der var der... tør du at tage den kiste ud? Ja, det er nemlig, men nej, det tør rent faktisk ikke. Så man gør sådan, ikke? Nobody can get this. Ja, det var noget. Men det er meget nice, at ilden den stadig står der. Man kan ikke fjerne ilden. Kan man? Nej, man kan ikke fjerne ilden, det er fucking nej. Hvorfor siger jeg så? Men jeg skal lige spise, Jeg skal spise. Oh my god. 9 brød. Ja, det håber jeg, det var. Jeg er egentlig fucking meget stuff. Ja, der har jeg mega meget mad og guld. Og... Det er også det, jeg er fucking meget mad. Så. Jeg ved, om de egentlig er midt nu. Eller en af dem. Ja, lige nu går vi... Prøv at tænke, jeg har fucking diamond jet, mand. GG. Ja, altså når vi laver 1v1, ikke? Hvis... jeg tror så en, eller hvad? Ja, jeg kan sige det. Det er et team. Okay, bare lad som at du er alene, okay? Og så kommer jeg. Ham der er noget gabel i hånden. Ja, vi tager... Eller skal vi begge to gable, og så går vi bare all in? Skal vi? Det ved jeg ikke, så mister vi bare. Vi kan lige... Når vi tager lige nogle bowshots, vi skræmmer dem lidt. Jeg løber sgu bare efter de her øjne. Ja, jeg synes bare, vi skal have et bowshot, før vi går ind. Og jeg tror bare, jeg gabler ikke endnu. Men jeg går i hvert fald all in, okay? Jeg gabler, shit. Hvor er du? Løb! Jeg fik en af dem i FNS. Jeg fik den ene. Og det er mig, du er så død. Fik den anden. Shit, jeg fik lige endnu et gab. Men du har... Ja, det gør jeg fik også en. Hvor mange diamonds har du? En. Men der var en, der droppede derhenne. What the fuck? Jeg har en. Nå, okay, så er det lige meget. Men, okay, fint nok. Shit. Jeg kommer ikke bagfra, og så får jeg den ene i FNS, fordi han prøver at sætte mig i FNS. Det er godt, det der. Oh my god. Okay, lad os sige, vi går ind mod, hvor mange pile har du? 19. Jeg er 18, så det er ikke en væk, okay? Du har også diamond svær, ikke? Jo. Du har også en rod, ikke? Jeg har en FNS med Hvor mange FNS har du? Bare en? Jeg har kun en FNS. Så gør jeg det bare, så jeg kun har en. Hvor mange gables har du? En. Så jeg har også kun et gable. Et gable, en det hele. Og ja. Death motherfucking match. Ja, Okay. vi skal lige hurtigt, så... Men, og jeg skal lige lægge min diamond hjelm væk. Fordi det ellers... Eller hvad? Ikke nu, vel? Men altså. Hvor er det, vi putter? Men jeg lægger den ordentligt bare. Det er bare rush. Oh god. Det ligger her. Ja. Fordi det er for jeg er diamond hjelm, ikke? Jo. Let's go. I'm go over here. Og 3. Og det er 18 pile, ikke? Ja, 18. Fuck, jeg er egentlig bange. Jeg har ikke lyst. Når den går, så skyder det bare. Okay, 3, 2, 1, nu. Det er begyndt. Here we go, Mikkel. Here we go. Hvor fuck er du henne? Oh, here we go. Fuck, det er jo creepy. Jeg kan se dig. Hvor er du? Du kan se mig. Jeg sagde sgu da lige, jeg kunne se dig. Ej, ja, hvis man kan skyde igennem det, ikke? Du får fucking... Skrid! Jeg kan ikke lide det her. Oh my Jesus, det der det dealer fandme alligevel. Ikke en skid. Skrid! Gå væk! At vi viser så mange bowshots. Jeg er ligeglad, jeg går all in nu. Kom så, Mikkel. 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 Okay. Ja! Tusind tak for det, Gosse. Det var Banger Play som Mikkel Legend der. Og ja, det var en fucking fedt game. Hvis I kunne lide den her video, subscribe, like, comment og ses næste video.